Ey, Clut? Clut? Hm? Bun. Åh, Clut ved da godt, jeg ikke kan tale fransk. Jeg er taget hen til plastikkirurg til en lille operation. Det varer lige nogle timer, før jeg kommer hjem igen. Plastikkirurg? Det forstår jeg ikke. Jeg synes ellers, at han ser meget udmærket ud. Er en franskmand det værre? Goddag. Goddag. Kan du slet ikke kende mig? Nej. Det er mig, der er Knud. Nej. Jamen dog. Er der noget i vejen? Galt? Nej. Slet ikke. Jeg synes bare, det ser lidt anderledes ud. Hvad er det, du prøver at sige? Clut. Jeg kunne bedre lide det før. Før? Ja, altså, man kan godt være lidt utilfreds med sin udseende, men det er jo det indre, der betyder noget. Så kan du ikke gå tilbage til lægen og få det gamle jeg tilbage igen? Står du og fornærmer mig? Hva? Nej, det gør jeg slet ikke. Jeg prøver bare at udtrykke mig at på den måde, at... Bonjour, Balius. Clut? Oui. Jamen, skulle du ikke til lægen? Oui, plastikkirurg. Jeg skulle bare fjerne den der bidmærke fra tagen, jeg fik i sidste uge. Så det var ikke noget særligt. Hvem er så det der? Altså, Balios, det der Knud Viseverden. Kender du slet ikke ham? Hvad foregår der? Har jeg sagt noget forkert?